så siger jeg hej til jer alle sammen. Jeg der har lyst til at følge mig på min tur. Jeg har besluttet mig for, at det skal ske på en anden måde den her gang. Polar Steps gik jeg lidt koldt på, men jeg synes måske også, det er sjovere med dronen. Ja. Og det, der kommer til at ske, det er, at jeg af og til lægger en film op på YouTube, og jer, som ønsker at se de film, I kan trykke på abonnement-knappen, så får I en lille reminder om, at nu har Allan lagt en ny video op, og så kan I gå ind og se den, når I har lyst, og hvis I har lyst. Den her video, den er lidt nørdet, og det er den, fordi jeg er i gang med at få styr på teknikken, sådan at forstå, at det er jo dronen, der filmer mig lige nu, og mikrofonen, jeg har her, der bliver lyden optaget på fjernstyren, og når jeg så kommer ind i bilen, så skal jeg synkronisere de to optagelser, sådan så dronens film, som jo er i bedste kvalitet, så den får lyden fra den optagelse på controlleren. Og det er jeg i gang med at øve mig i, fordi der er en ting mere. Dronen larmer jo. Så lige nu der optager mikrofonen både mig og dronen. Og nu skal jeg lige vende rundt her. Skal vi se, om vi kan finde ud af det. Så lad os se her, om ikke den kommer rundt. Jeg prøver at få den foran mig. Ja, det er jo fantastisk teknologi, det her. Hvis nogen spørger mig. Nå, hvad hedder det? Så det er ret spændende, hvor dygtig jeg kan blive til det. Og så har jeg tænkt mig, at jeg i stedet for at skrive en hel masse, så fortæller jeg en lille historie. Nok hver gang, måske ikke hver gang. Det kommer an på, om der er noget at fortælle. I hvert fald så bliver det her måden, I kommer til at opleve mig på. Gående, cyklerne, kørende, siddende, måske svømmende. Hvem ved? Det kan da godt være. Så tak fordi I kiggede med. Og husk at trykke på den der subscribe abonnement-knap. Og husk, når I ser filmene, at gå ind og sætte opløsningen til højst muligt. Så får I størst glæde af mine optagelser. Vi ses derude. Hej hej.